Malle, vil du lige sige velkommen til den her video? Nej, jeg prøver faktisk lige at lukke den. Vil du sige velkommen til den her video? Ja. Hej, så meget velkommen til den her video. Nu er I ved at snakke med Ellie. Ja, min mor. Hun er skal ud og hente den der sovepose. Skal vi i dag? Ja, men... For jeg skal ud og handle. Vi kan køre i Netto om lidt, vi to. Ja. Du tager med. Nu er jeg så ked af det, hvis ikke de har den sovepose. Det lover jeg på Guds ord. Godt. Åh, Malle. Men mor, kan jeg lige se? Hvad jeg bliver ked af det med? Hun blev bange for det kamera, mor. Nå, er hun gået ind i sin hule igen? Ja, hun er bange for det kamera. Ej, hun vil ikke på YouTube, den kører hamster. Det vil hun da før. Ja. Men vi kunne også lave en kravlegård ud af Lego. Og så kunne vi sætte kravlegården her på gulvet, og så kunne vi bedre lege med hende. Ja. Har du glemt noget? Hvad? Minecraft. Det var far, der ville bygge et Minecraft-hus til hende. Det var ikke mig. Jeg kan kun finde ud af at bygge en kravlegård. Ud af Lego? Ja, det kan jeg faktisk godt. Så kan jeg. Jeg skal se mad. Nej, nu tog hun mad. Nej, hun tager godbid med ind i hulen og gemmer den, hver gang vi lokker hende med en godbid. Vi tager den her. Det er ikke så nemt. Bare stille der, Ole. Prøv at se. Bare stille der, Ole. Ja, bare sådan der. Jeg tror også, det lige handler om, at du lige skal føle dig tryg ved Mali, ikke? Hey. Oh, ved du, jeg tror, nu suser hun ned med den der. Hun gemmer tror du, den. Tror du, det gør hun også. Ja. Jeg gav hende sådan en aktilator, og så tog hun det. Ja. Jeg tror, hun gemmer det i deres hule. Hun tager også det der aktilator. Ja, nu hopper hun ned. Ej. Hun tager også det der romkugle. Ej. Ja. Jeg tror simpelthen... Men jeg vil gerne putte den her noget til hende igen. Ja. Fordi hun kan godt lide at tage hende. Det sørger for, at du sidder fast. Ja, men det går meget sjovt at købe en kravlegård, synes jeg. Ja. Og så kunne hun prøve at løbe rundt i kravlegård. Ja, ja. Så kunne vi også være sådan noget ud og pakke, ligesom det der Minecraft. Ja. Ja, du har set det her, så er sådan en Minecraft-hus. Det ser sjovt ud. Ja. Okay, vi tager ikke den her. Men hvis man rykker med de her, så kommer hun ud. Ja, man skal jo ikke stille det højere op, så tror jeg godt, hun kan kravle. Nej, det er også det, jeg har sagt til dig. Det er rigtigt, Malle. Hun er godt. Hun er inde i hulen nu. Hvad er det, du skal slikke der munden, skat? Du har lidt chokolade her. Det er chokopops. Chokopops. Nå, nu er hun gemt sig. Nej, vi skal bare prøve. Ja. Vi kan prøve at tage den her. Så ligger jeg lige her i Malles seng. Malle har sagt, at jeg ikke må gå ud, før hun har fået Ellie op. Fordi hun vil gerne have, at jeg optager, når hun har taget Ellie op. Så jeg venter og ser, om Malle snart får Ellie op. Ellie! Stop med at følge efter hende, Fylde. Nu lader vi lige Ellie gå lige rundt og se værelset. Nu skal hun lege med Barbie. Oh. Nej, Malle, pas nu på hende, du sidder på hende. Hvad er det, der spiller? Vil du lige slukke den der? Vil du lige slukke den? Nej, jeg skal vende på den. Du har brugt tilbage. Skal jeg bare lige passe på, ikke der kommer nogen ind ad døren? Nej! Du må komme under sengen! Så henter vi altså far. Måske nej, lige passe på. Thomas? Du skal altså lige komme ind og tage hamster ud, den er kravlet under sengen. Vi tog den ud på værelsesgulvet for, at vi vil lege med den, og så nu gemmer den sig under sengen. Mamor, vi er på vej til at hente en sovepose. Ja, vi er Netto, ikke? Og du er lige ved at tage en vogn. Og I har fundet hamster under sengen, ikke? Far fandt hamster. Så nu skal vi til Netto. Vi starter altså med at få ind i butikken. Hey, vi skal nok kigge efter en sovepose. Så er alle påsketingene kommet frem. Hva? Er det spændende? Og vi skal ikke bare få en lille ting af dem her.
Sofie og Lisbeth om at få et påskeæg, og jeg har sagt nej, ikke før det bliver påske, vel? Der er bare nogle andre ting, undtage dem der. Okay, så sådan en lille en til dig, Malle. Var der legetøj? Hvem er dem her? Ej, Sofie, det, der skal også være noget til påske. En lille en. Ej, Sofie. Så står vi lige ved legetøj, og Sofie leder efter den sovepose. Prøv at se den her lol surprise pose, Sofie. Ej, hvor er de cute, Sofie. Der er sådan nogle lol surprise puder. Bare de søde og heste. Jeg tror, Sofie, hun er mere travlt med at se, om hun kan finde den sovepose. Så er soveposen der slet ikke? Skulle du bruge den på tirsdag? Kan jo også godt være meget farke kig i morgen et andet sted, ikke? Det kan være meget farke at handle, mens du er i skole. Så kan det jo godt være, at vi kunne kigge et andet sted. Der er rigtig mange ting her, men vi kan ikke lige se en sovepose. Sofia mener, hun har set en sovepose til børn her i Netto. Fandt du en, Sofia? Er det en sovepose? Ej, hvad er det bare heldigt, hvis det er den sidste, der er tilbage. Jeg ved ikke, om den er. Jo, det er det. Det er bare, fordi den lige skal knækkes ud der. Der er også en til her. Jeg plejer bare at være i forskellige farver. Se! 75 kroner. Der plejer også at være sådan en lyserød her, og så blå. Ej, hvor er den fint. Skal du have sådan en? Ja. Ej, hvor godt. Kan du se, om der er forskellige størrelser? Skal vi lige se. Men må det lige meget med størrelsen. Nå. Må jeg se, hvad du har fundet? En lille Hatchimal-ting. Men det er bare, fordi jeg vil gerne hus, og så vil jeg gerne have to. De koster nemlig kun... Ej, prøv at se, de koster kun 20 kroner, Hatchimal. Du må elsker at knække dem. Ej, en til dig, en til Malle. Skat, vi kan ikke blive ved. En til dig, en til Malle. Husk at være taknemmelig. Du har det dejlige store øjne, skat. Men en til dig og en til Malle. Hvad så, Sofia? Fik du købt to ting? Vil du forklare, hvorfor du har to ting? Det er fordi, at jeg har købt for min egen penge. Og Jeg har fået en ting hver mor, ikke? Og så har du selv købt en, for du har nogle tyver derhjemme. Og den er... Ved hvad det her er? Det er en sovepose. Ja, den giver jeg dig. Den skal du bruge i skolen, ikke? Så den tæller vi ikke med. Men det her to, det er min, og den der er mandes. Ja. Hatchimal. Og mælkesnitter til madpakken, ikke? Grunden til, at jeg skal have en sovepose, det er fordi på den her tirsdag, der holder vi så en hyggedag, fordi vi har fået 30 smiley'er. Og i skolen? Ja, og smiley'erne, det betyder, at hvor mange gange vi har gjort noget godt. Ej, hvor godt, Sofie. Kan du så lige derfor holder vi en hyggedag i 4 timer eller sådan noget. Ej, hvor godt. Skal du så ligge i den der hyggedag? Mm. Og de skrev, altså de sagde, at man må have en sovepose med, hvis man har, ellers må man få en tæppe med, og to, og en bamse, og så nogle hudpuder. Skal du også have en bamse med? En måtte med, og så nogle hudpuder måtte med. Okay, det gør det. Det var de ting, som man måtte med. Skal vi ikke købe den til filmhygge senere? Popcorn. Hold da op, et uvejr og et regnvejr. Man skal virkelig løbe ind i bilen. Det stormer, og det regner. Jeg ved ikke, om nogen af jer, der ser vores video, bor i Jylland måske. Og det kunne være meget interessant at høre om det samme vejr, fordi vejret er virkelig dårligt i dag. Vi skal i hvert fald ikke ud og gå tur, og jeg er så glad for, at vi tog bilen. Er du ikke glad for, at vi tog bilen? Ja. Prøv lige at se et kedeligt vejr. Så vi skal bare hjem og hygge med Malle og far og spise frokost sammen. Kom lige og se, hvad Sofia fandt. Hun fandt en sovepose. Og der var kun tre tilbage. En, der var grå, og så hvid her. Og så var der to. Er det ikke lidt vildt? Jo. Så var der to af dem her. Jeg troede faktisk ikke, vi ville finde nogen. Ej, Thomas, det er altså ikke til dig. Er det ikke lidt vildt? Jo. Jeg har bare lige klikket mærke lidt af. Du må spille lidt varme. Ja, 75 kroner. Ja, så kan man bare se. Total søndag. Prøv at se Malle, hun ligger stadigvæk under tynden. Ej, hvor er den fin. Er du blevet en havfru? Hvad? Mærkelig havfru. Er du blevet en havfru? Prøv at lade se, hvem finder. Ej, hvor er den fin. Karlappe køer. Malle, vi købte altså ikke nogen til dig, for jeg vidste ikke, om du også kunne tænke dig sådan en sovepose. Vil det være noget for dig?
Nej, men så havde det to mere tilbage, hvis det var. Det er havfru. Men Malle, vi har købt en anden lille ting til dig. Tak, Simon. Du skal ikke sige det, det skal være en surprise. Det er okay. Så hedder det tak, mor. Tak, mor. Velbekomme. 20 kroner. Ja, det er rigtigt. Du skulle give mig en 20 for den ene af de der hachimal. Ja. Jeg ved ikke, om jeg har to. Er du rig? Hold da op. Jeg skal bare lige finde den. Så er det godt, du selv kan bruge nogle af dine sparepenge på legetøj. Malle, vil du være sød og skrue lidt ned? Ja, jeg tror kun, jeg har en. Ellers kan jeg jo bare give dig 2 tier. Ja, det er også 20 kroner. Ja, fordi jeg har masser af tier. Okay. Værsgo. Tak. Det er godt, du lader også være med til at betale. Så der er noget, du gerne vil have, ikke? Så har jeg en 20. Jo. Og så kan du gemme den til vinterferien. Så har du fået alle de penge, som du skulle have, i stedet for, at du bare skulle have en 20. Det er rigtigt. At du bare skulle beholde. Men Sofia, du ved jo godt, at på fredag har du vinterferie. Ja. Og det er rigtig godt at gemme nogle af sine sparepenge, til du har vinterferie. Ja, det skal jeg gøre. Ja. Okay, det er det. Du har lige brugt en 20 i dag, men pyt med det. Jeg gemmer jo bare mine penge, men jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Det kan da være, vi tager ind til byen, når vi er i sommerhus. Jeg siger jo bare, at jeg har mange penge. Nå, må jeg lige prøve at se det ene, var meget sjovt, synes jeg. Det var sådan lidt et hus. Det har jeg altså ikke set før, det her. Det er heller ikke. Jeg det er meget sjovt. Jeg har kun set det på YouTube, når man skulle åbne det. Ja. Jeg skal bare... Jeg synes bare, den der pude sig derovre, eller den stikker meget. Hvad for en pude? Undskyld. Sækken. Nå, din sovepose. Stikker den? Nå. Ja, lidt. Spændende. Men der er jo så kun én hachimali, ikke? Skulle det ikke være gule ægne, hvis der skulle være to i? Nej, fordi så skulle være to hjerter. Altså, men det er ikke dem her. Nå. Dem her kan man bare få nogle flotte i. Okay. Tror jeg. Og det er det helt bløde. Ej, det er så spændende at se, om du har det, ikke? Jeg starter. Altså, dem her kan man få sådan nogle, som der er pels på. Ja, jeg fik en med pels på. Ej. Det er kun måske, man kan få en med pels på. Nå. Jeg fik en med pels på, og det er kun måske. Det tror jeg aldrig, du har haft før. Nej. Og det er kun, jeg kan godt mærke, den er helt blå. Og det er kun måske, man kan få dem med pels. Ej, den her, har jeg ikke fået med pels. Har den pels? Nej. Nå. Det er en rev. Se. Jeg skal bare lige have den ud. Ja. Hvorfor er der plastik om? Nå, det var der også for den her. What? Den sidder i en båd. Hej. Nå, den er en da kajak. Sød. Ja. Nå, så mangler du bare det andet. Lad os lige se, hvad man kan få. Nå ja. Der er så et her kort. Er der slam? Nå, her er der slam. Der er slamsby. Må se. Ej, så kan du samle på alt det. Hachimal. Altså, ja, det her det er alt det, man kan få i virkeligheden. Og så er der alle dem der. Har du en guldpind? Ej, det kan du gøre bagefter. Skal jeg spørge videoen alt for langt, hvis du skal sidde og krydse alle dem af, du har? Dem der havde jeg for langt siden. Så tror jeg, at videoen bliver for langt. Skal vi ikke slutte videoen af om lidt, fordi vi skal have frokost? Det er min. Lad os slutte videoen af om lidt. Du skal lige åbne det sidste hachimal, ikke? Mm. Og så kan du sidde og sætte ring om alle dem, du har bagefter, ikke? For du har altså mange hachimal. Det har du. Og Malle, ved du, hvad jeg har købt? Popcorn. Så skal vi se filmen, og jeg skal ikke have popcorn, men dig og Sofia, jeg har først ligget der på fredag, men dig og Sofia må spise popcorn. Var det ikke en ordentlig bødt ved fem, Sofia? Jo. Men sikke et vejr derude. Jeg er glad for, at du ikke var ude på en god tur, Malle. Skal du have en saks? Nej. Nej, så du lige en boble. Ja. Hov, var det den gule, der kunne godt være? Nej, den er også lidt rød. Det er det samme. Ja. Skal vi ikke lige først starte denne her? Jo. Jeg prøver at høre det lige før, at ting flyver rundt derude. Ja. Ej, hvor fint. Er det hus, der er med? Hvad er det egentlig, Sofie? En hængekøj, eller? Nej. Hvorfor du at se?
Ej, så kan han være her. Bop, bop, bop. Hen, hen. Hen. Hold da, der plejer at være lys i. Nå ja, det kan jeg godt se. Den er lidt selvlys med den ene. Nej, det er kun fordi, det er kun fordi, at den er gennemsigtig indeni, så der bare pels. Se, Nå. Jeg fik den her. Ej, den er også pels. Har den også pels på? Ej, det der, det er en hjerte. Har den pels på? Nej. Nå. Men den har et hjerte her igennem. Jeg synes, jeg har det svært ved at mærke pelsen. Pelsen er her. Så prøv at mærke forskel. Oh, der var popcorn med, Malle. Prøv lige at se en ordentlig bøtte. Så kan vi se filmen. Ja, det er en god idé. Hvor er den? Nå. Må jeg lige se, hvem du fik, Sofia? Ej, hvor mærkeligt. Hvad er det? Jeg fik den, som der var her. Nå. Det var meget sjovt. Må jeg lige prøve at holde den i hånden? Hvorfor du laver en sur smiley på din hånd? Det er fordi, der kommer, glad. Det er fordi, der kommer det her uvær. Nå. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal bruge til. Nå, du skal da bare hen til pynten på værelset og samle på dem. Var det ikke en god idé? Du får sikkert mange flere Hatchimals. Men hvorfor er der så det her? Det ved jeg ikke. Det kan være, den kan lyse. Ej, det kan da godt være, der kan komme batterier i. Det ved jeg ikke. Der er også en brusomvisning med, Sofia. Det er også det, jeg siger. Ligger noget hernede i, Sofia? Jeg tror, du har ret, at der kan komme batterier, den kan lyse. Eller få nogle af figurerne til at lyse. Jeg tror, du har ret. Jeg tror, du har ret, at det bliver neonfarvet, måske. Altså, jeg tror, at det bare lyser igennem, hvis det er gennemsigtigt, man sætter dem på. Ja, det tror du har ret i. Nå, nu slutter vi af, så kan vi altid finde ud af det sammen med far. Kan I sige tak, fordi I så med? Hej, så god dag. Hej.